Smoke the fuzzy set pro down. Der er nogen lige til os. Og lige til venstre for dig. Der er nogen lige til os. Kigger på os. Jeg har glemt at reload. Nok af ham. Åh, det var et headshot. Åh, okay. Bro, jeg svæver. Jeg er ikke inde for så. Nej, jeg er ikke inde for så.